Hvad er egentlig formålet med forsøgsbehandling? Lægerne bruger forsøgsbehandling til at udvikle nye behandlinger, og det er en gammel og gennemtestet metode. Det gælder om at afprøve nye behandlinger for at se, hvor godt de virker. Om de er bedre eller giver færre bivirkninger end de behandlinger, der allerede findes. Målet med at lave forsøg er selvfølgelig at forbedre behandlingen for de patienter, der kommer i fremtiden.